Trives du med, med de meddommere her, vi har med at gøre? Det er jo faktisk nogle forholdsvis nye, i forhold til dig i hvert fald. Ja, ja, ja. Men du kender dem godt. Ja, ja, men jeg, jamen det gør men jeg. Men hvordan vil du karakterisere dine meddommere? Det betyder jo også noget, som du selv lige siger. Jeg synes, at man har jo set dem i fjernsynet. For showet, ja. Man har jo set dem i fjernsynet, ja. Altså vi er vidt forskellige. Ja. Vi er vidt forskellige, men derfor er det også bare vigtigt, at den almindelige menneskelighed og humoren kommer til udtryk, og man godt kan grine af hinanden, uden at man synes, der går noget fra en selv, eller fra ens artister og sådan noget. Det er meget vigtigt, at vi løfter det. Der har vi en fantastisk vært inde, synes jeg, som har det der hurtige energi, okay. og lige har en varme af det her, ikke? Så det, så hende skal vi lige se live her. Jo ældre bliver, jo vigtigere. Alting handler om ikke at blive mindre som menneske, end den man er. Men at man bliver ved med at kunne udstråle, og man ikke bliver sådan en lille paranoid tops, ikke? Ja, ja. Og hvad med, du er noget ældre end alle de andre her. Hvordan har du det med det? Det har jeg sgu fedt med. Ja. Altså, på den måde, jeg er super taknemmelig for fanden. Ja. Jeg er super taknemmelig for at kunne også have et dynamisk liv. Altså, der er mange, som mister den ad over. Altså, jeg er jo privilegeret, fordi mit liv kræver en opmærksomhed, som man kunne forvente af et ungt menneske. Altså, så jeg er sgu meget, meget taknemmelig. Det er en fed måde at blive ældre på.